Roskilde Festival Højskole er på Roskilde for første gang. De bor i område L, der er kendt for at være den del af Roskilde, hvor der festes, smadres og svines mest. Højskolen har arbejdet mange måneder inden festivalen, og vil i år forsøge at skabe en ny festkultur i område L, der har fokus på bæredygtighed og fællesskab. Mit navn er Sofie Bukør, og jeg er underviser på Roskilde Festival Højskole. Hvad underviser du i? Jeg underviser i journalistik. Vores hovedfag i journalistik, og så underviser jeg i friluftsliv, som er et lille valgfag. Så lad mig lige starte med at høre, nu er det jo første gang, at Roskilde Festival Højskole er med på festivalen. Man siger, det er lidt svært at have, man skal have nogle forventninger til, men hvordan har jeres forventninger ledet op til det, der rent faktisk er sket her på festivalen? Måske jeg bare skulle starte med at forklare, hvad vi har lavet hernede. Men, altså, ja. Men vores forventninger til det her område, det nye område, vi står i, som hedder Dust and Spirit, det er, at eleverne skal være med til at præge det. Det er dem, der har stået for at arrangere det hele og har organiseret, hvad der skal ske, hvad der skulle bygges, hvordan det hele det skulle se ud. Så forventningen er, at det er elevbåret, så det er ikke os undervisere, der har stået og bestemt, hvad der skal laves. Men det er især helt klart elevernes ønsker og deres ambitioner for at skabe en ny campingkultur her på Roskilde Festival. I et område som L, hvor folk traditionelt set fester rigtig meget og rigtig højt. Hvad er det for en campingkultur, du nævner, der skal være ny her i L, som notorisk er kendt for, der er meget, meget fest? Yeah. Hvad er det for en ny campingkultur, der ønskes? Jamen, vi står i L, hvor, som I kan høre, der er masser af højtalere, der er rigtig meget gang i den, og folk de fester hele døgnet rundt, hvilket er i Roskilde Festivals ånd. Men vores ambition med Dust and Spirit, det er at skabe en forandring blandt publikum. Og den forandring går ud på både, at de bliver bedre til at gøre en lille smule rent i deres camp og også omkring sig selv. Også at de er nogle gode, kan man sige, naboer, campsene imellem, og at de i virkeligheden bare er nogle gode medmennesker i forhold til at gå på festival, så at de passer på hinanden, og at de passer på sig selv. Så de to overskrifter, som vi har arbejdet med i Dust and Spirit her, det er fællesskab. Fællesskab, som vi forstår det også på højskole, ved at man er fælles om noget, f.eks. at synge fælles morgensang hver morgen, som vi gør, fælles om at rydde op. Og så er den anden overskrift bæredygtighed. Det vil sige, at bæredygtighed, det kan jo være mange ting, men både den sociale bæredygtighed, at man er gode til at passe på hinanden og være der for hinanden, men også kan man sige, klimamæssig bæredygtighed, at vi får samlet lidt mere skrald op, end man ellers ville gøre, hvis ikke der var nogen, der tog initiativ til at gøre det her i Dust and Spirit. Ja, må jeg lige høre navnet Dust and Spirit. Kan du uddybe lidt, hvad det handler om? Dust and Spirit, altså støv og ånd. Det er jo det er to ord, som vi ikke har fundet på, faktisk. De stammer i virkeligheden fra et meget gammelt citat fra en meget gammel mand, som er stamfader til alle højskoler i Danmark, Grundtvig. Fordi han sagde, at mennesket er i virkeligheden et guddommeligt eksperiment af støv og ånd. Det har han sagt engang, og det har vi taget til os. Så Dust and Spirit er i virkeligheden en direkte afledning af det, som vi har, kan man sige, snedet lidt rundt om. Så man ikke behøver at tænke Grundtvig og en gammel mand og højskolehistorie, men i virkeligheden kan tænke støv og ånd. Støv er der masser af traditionelt på Roskilde Festival, især når det er rigtig varmt. Og ånden, det er jo det, vi bidrager med, og som vi gerne vil have publikum til at bidrage med i forhold til at forandre den campingkultur, der er her i området. Nu har du nævnt noget med, at vi meget gerne vil ændre noget af den her campingkultur, der er her, og også hvad for nogle ting, der gerne vil ændres. Kan du nævne nogle konkrete tiltag, der er blevet gjort for netop at ændre den her spirit hos festivalgængerne her i L? Vi står, kan I kigge omkring, men vi står i et område, hvor der er blevet gjort en masse sådan scenografisk, altså de fysiske rammer, er der blevet tænkt rigtig meget over. Der er blevet bygget forskellige pavilloner, forskellige telte, økotelte, hvor man kan sidde. Vi har et, der hedder refugium, hvor man kan sidde og slappe af, læse en bog, og i det virkeligheden, kan man sige, være lidt sig selv. Man kan også meditere, der er meditation hver morgen. Så har vi et andet telt, der hedder plenum, hvor der er lidt mere smæk på, hvor der er fællesspisning og hvor der er musikquiz. Og hvor man kan være, kan man sige, lidt mere sådan ekstrovert på festival. Og så står vi i det her store område, hvor der er blevet tænkt meget om, hvordan felterne de ligger. Og felterne ligger også på en måde, sådan så at vores skraldeparader, der kører hver formiddag, kan komme rundt. Og hvor man kan hjælpe publikum, vi deler poser ud, skraldeposer, så de selv kan få ryddet lidt mere op. Og at vi samler skrald, kan man sige, i de her små græsgange, der er mellem felterne.
Det er nogle konkrete tiltag. Så har vi noget, der hedder Retopia, hvor folk de kan komme ned og bygge om, eller bygge til, eller lappe ting, hvor vi har forskellige materialer til rådighed. Så hvis de har lyst til at bruge nogle af de ting i deres camp, som måske er gået i stykker, til enten at det kan blive repareret, eller de kan bygge nyt, så sidder vores elever også der til at hjælpe dem med det. Man kan være, at man kan bygge et bord, eller man kan, hvad ved jeg, lappe sin campingstol, uden at bare smide den ud som det første. Nu skal I høre, det lyder meget fint med alle de her tiltag, der bliver lavet, men nu har vi også snakket med en del i dag, hvor Roskilde for dem meget handler om, at der skal være en masse høj dak-dak-musik, og der skal drikkes en masse sprut. Tror du, hvis du skal være ærlig, at det rent faktisk er noget, man kan ændre den her kultur, der er så indgroet i Roskilde, altså den her festkultur? Kan man som højskole ændre det? Det er første år, vi laver Dust and Spirit. Det er første årgang på Roskilde Festival Højskole nogensinde, så det vil sige, det er første elevhold, der er herude og lave det her nye område. Vi forventer ikke at revolutionere hele Roskilde Festival her år 0. Slet ikke. Vi er realistiske selvfølgelig, hvad er det? Men vi tror på, at vi kan forandre et lille skridt hen ad vejen. Og man kan tænke på, at et område som Clean Out Loud, som mange nok kender, har nærmest 10 år, eller næsten 10 år på banen snart. Så det har også taget dem lang tid at komme dertil. Så vi tror ikke på, at vi kan revolutionere hele Roskilde Festival, eller el-området, som traditionelt set er et rigtig stort festområde. Men vi tror på, at vi kan indgyde en lille smule, skal man sige, bevidsthed omkring bæredygtighed, fordi det er også op i tiden, det at kunne passe på miljøet og passe på kloden, samtidig med, at man kan gå på festival og have det skide sjovt og feste og kan man sige, give den max smæk altså på, og samtidig passe på hinanden som camp. Må lige høre, men hvorfor er det en opgave for en højskole der? Hvorfor er det ikke Roskilde Festival, der måske skal fokusere noget mere på Clean Out Loud? Hvorfor skal man sætte, hvad skal man sige, nogle tropper ind for en højskole til at hjælpe med det her? Kan du fortælle mig det? Nu er vi jo en højskole, der har en ret stærk relation til Roskilde Festival. Det er også indgået i vores navn. Så vil sige, Roskilde Festival gør sindssygt meget allerede for at ændre på kulturen, og altså ændre på den måde, folk de rydder op efter sig selv og er sammen på. Så på den måde vil jeg ikke kommentere på, hvad Roskilde Festival gør, for jeg synes faktisk, de gør rigtig meget. Men vi har lavet det her samarbejde med dem, hvor vi har fået det her område i et forsøg på at skabe en ny campingkultur med fokus på fællesskab og bæredygtighed. Og hvor vi, kan man sige, små skridt forsøger at få folk til at tænke sig om, fordi vi ved, de kærer sig om miljøet, vi ved, de kærer sig om hinanden. Så det handler sådan set også om at minde dem om det, og så skabe de rammer, der skal til, og de events og det indhold, der skal til, for at de bare gør en lille smule mere, end de ellers ville have gjort. Så Roskilde Festival, synes jeg, gør rigtig meget med de forskellige områder, der er poppet op i løbet af de sidste par år. Settlers Share ligger hernede, Leave No Trace kører også, Clean Out Loud kører. Så på den måde er der masser af forskellige områder, der gør noget. Og jeg tror på, at jeg vil sige, hver for sig og sammen kan vi skabe en forandring. Så jeg kunne godt tænke mig at spørge lidt mere om Roskilde Festival Højskole generelt. Det er også det vi snakker om. Men selvfølgelig er der en masse pamfletter, man kan læse, men jeg kunne godt tænke mig at have dine egne ord om det. Ja. Fordi hvorfor har Roskilde Festival brug for en højskole? Nu er det ikke Roskilde Festivals, kan man sige, højskole. Det er ikke dem, der har vetoret over, hvad vi laver. Men Roskilde Festival Højskole, det er Danmarks nyeste almene højskole. Vi startede i januar i år. Vi har ca. 70 elever, som har valgt bredt af fag, mellem lige fra ledelse til musik, til kunst, til journalistik, til politik, og til et fag, vi kalder maker, som er håndværkfag. Og Roskilde Festival Højskole er en bredt forankret højskole, som i virkeligheden rammer rigtig mange fagligheder, rigtig mange slags elever. Og den er unik i den måde, at den har et konkret samarbejde med festivalen. Og der er, kan man sige, et konkret projektarbejde, der ligger i at være med til lige nu, og så være på festivalen og være med til at skabe Roskilde Festival. Men derudover så laver vi også rigtig mange andre ting i løbet af semesteret, som er, kan man sige, er helt almindelige kostskole ting. Vi laver altså, kan man sige, morgensamling hver morgen. Eleverne de laver alle mulige forskellige ting og sager, projekter imellem timerne, spiller musik og hygger sig med hinanden, som man vil gøre på alle mulige andre højskoler. Så på den måde så er vi en ganske almindelig højskole, som har et meget, meget særligt samarbejde med Roskilde Festival, hvor man kan komme ud og få hands-on erfaring. Altså det er ikke bare en øvelse det her. Vi er herude nu. De laver rent faktisk noget. Man kan se
Både med de fysiske rammer her, men også den måde, som publikum er på, og dem, der ligger her i området, at der sker noget. Ja. Så på den måde så er det meget konkret, kan man sige, greb, som vi kan tilbyde eleverne på Roskilde Festival Højskole. At de kommer ud, de ser, hvordan festivalen fungerer, og de får ovenikøbet lov til selv at tage fat. Ja, jeg tror bare lige her til sidst, kunne jeg godt lige tænke mig at høre din egen oplevelse af, hvordan det er gået her nu første gang. Altså, hvad overrasker dig mest? Så vi er på dag 3 her i Dustin Spirit, og jeg synes faktisk, at det ser rigtig fint ud. Altså i forhold til skrald og graffiti og ting og sager, og også den måde, folk de smiler på, selvom der lige har været lidt regn for lidt tid siden. Men jeg synes faktisk, altså omgivelserne er rigtig fine, og jeg synes, det virker til, at folk de har en fest, som de altid har på Roskilde Festival. Men også, at det er gået op for dem, at der er noget nyt hernede, fordi at vi her fra Roskilde Festival Højskole, eleverne og også undervisere, vi faktisk forsøger at gøre opmærksom på vil sige, et nyt område med fokus på fællesskab og bæredygtighed. Så jeg synes, jeg er positivt overrasket. Altså, affaldsmængden, nu er vi på dag 3, den kunne være meget større, men god stemning og nogenlunde godt vejr lige nu. Nu må vi se. Jeg hedder Kasper. Og så lige, hvad laver du her på Roskilde Festival? Jamen, jeg er herude med min højskole. Roskilde Festival Højskole. Ja. Nu er det jo første gang, I er på festivalen som højskole. Må jeg høre, hvordan har det været så far? Det har været spændende. Altså, det har været rigtig meget sådan... Man har godt kunne mærke, at festivalen eller højskolen ikke har haft en opskrift til at gøre det helt perfekt. Så vi har forsøgt os lidt frem, og vi har virkelig, virkelig fået lov til meget. Og der har virkelig været plads til at lave nogle fede fejl. Men altså, det har været kaotisk på en fed måde. Vil du ikke lige uddybe det? Hvad er det for noget kaos, du siger, der har været? Jamen altså, noget af det kaos, der måske har været, det er for eksempel det tårn, vi har bygget herover. Det skulle sikkerhedsgodkendes, og det tog 3 forsøg og var klar sådan 5 minutter før folk løb ind. Og der har været noget med at skulle gøre højskolen rent, samtidig med, at vi skulle herud og gøre det her klart. Så på den måde kan man godt mærke, at vi lidt har været forsøgskaniner. Ja. Så hvad har I ellers overrasket? Med hensyn til det her? Ja. Jamen, hvor godt er folk har taget imod, at vi har kommet og lavet om i deres område? Der er jo sådan rigtig, altså vi har jo fået det her område nede i el, som vi har sagt, det skal være bæredygtigt, og det skal være fællesskabsorienteret. Og jeg var sindssygt bange for, at der var rigtig mange, der ville blive sure over, at vi ligesom har taget deres område fra dem. Men folk har virkelig, virkelig sådan reageret positivt. Ja, kan du ikke prøve at uddybe nogle af de reaktioner, du har fået fra andre festivalgængere? Jo, jeg var nede og snakke med nogen om, hvad de synes om området, og ligesom sige velkommen til. Og de sagde, at vi har ligget her de sidste 4 år, og hvad sker der? Og så sagde jeg, vi er bæredygtige, og med det samme, så får de sådan julelys i øjnene og siger, hvor er det fedt, det er sådan, vi vil på festival. Og så kommer I bare til os, uden at vi skal gøre noget. Altså, det var altså fantastisk reaktion. Tror du, det spurgte jeg også jeres lærer om her før, altså, I er jo en højskole, det er en kæmpe festival, der er et meget indgroet festkultur, specielt her i El, der er gang i den. Altså, er det muligt, tror du, altså, er ambitionerne for store til at kunne ændre den her kultur, der er her? Hvad tænker du, er det overhovedet muligt? Jeg tror, at det vi vil se, der er flere og flere, der rigtig gerne vil på festival på en lidt bæredygtig måde. Både for hele planetens skyld, men også fordi det er bare ikke fedt at gå rundt i makrel og i tandpasta. Så jeg tror, at tendensen vil være, at de her områder, hvor der er fokus på bæredygtighed, de vil brede sig rigtig, rigtig meget ud. Og så vil der være måske nogle lidt mere koncentrerede områder, hvor man sviner og der bare er fuld smadret. Nu hørte jeg fra jeres lærer, I har lavet en masse events her undervejs. Hvad synes du har været det fedeste? Kan du ikke prøve at beskrive det event, der har været det fedeste at lave? Jeg synes helt klart, det fedeste event i hvert fald at være deltager til, det har været øl-yoga. Det er en sjov måde at være sammen med andre på. Det må du gerne uddybe lidt. Øl-yoga, det er ikke alle vores seere, der kender den betegnelse, inklusive mig selv. Vil du ikke uddybe, hvad går det ud på? Jamen, det går ud på, at man laver yoga med en øl i hånden, og så er der bare nogle yogastillinger, der lige er lavet til, at man kan tage en tår øl, mens man står og strækker lidt. Altså, det er dejligt. Jeg hedder Camille Pretorius, og jeg er med i Roskilde Festival Højskoles område, der hedder Dustin Spirit. Og personligt så står jeg rigtig meget for SoMe og laver Instagram stories og posts osv. Har et par vagter der, og så står jeg for noget musikquiz oppe i vores fælles telt, som er navngivet Plenum. Så der laver jeg musikquiz 2 gange. Så generelt så står vi bare alle sammen lidt for at løfte området ved f.eks. at deltage til morgensamlingen kl. 11 eller skraldeparaden 11.30. Fordi at jo mere sådan højskoleånd vi får ind i det,
jo bedre bliver afviklingen af hele det her. Især fordi vi har så mange benspanier med, folk ikke ved, at de ligger. Altså det ved de nu. De vidste ikke, at de lagde sig. De vidste ikke, at de lå i et bæredygtigt område, skal vi sige så. Hvad er det? Altså, har du været på festival før, skal jeg lige høre? Ja, jeg har været her siden 13. Ja. Hvordan har det været anderledes at være med her som højskoleelev på festivalen i forhold til det her event her? Altså for det første så er det her med at bo i en kage med 70 mennesker. Det er jo en ting i sig selv, hvilket er ret fedt, fordi man er altid sammen med nogen. Man bliver aldrig ligesom efterladt. Og så som afvikler på det som festival, der har det været noget specielt, fordi at man har skulle være på festival og hygge sig i sin kage. Man har skulle få mad og drikke og kunne gå i bad og alle de her ting, som man også skal som normal festivalgænger. Men så har man også skulle stå for noget hele tiden og hele tiden være på og sådan være klar til, at hvis der er en eller anden, der kæmper med et eller andet hen i en kage, så er man den, der skal hjælpe. Og så også det der med, at første dagen, der vågnede vi op, og så var der blevet graffiti-tagget på alle ting, og der var ting, der var gået i stykker. Og sådan, det skulle man også lige efter at have gået i 4 måneder og arbejde på de her ting, lige være sådan, okay, vi ligger i et område, hvor der er mange unge festivalgængere. Det var vi bare ikke lige klar på, men det ved vi nu. Sådan, så der er hele tiden nogle følelser inde i det, udover bare at være på festival og være sådan lidt træt og halvfuld. Og sådan. Så det er ret specielt. Nu siger du, at der er blevet investeret en masse tid her. Altså, synes du, at det er værd, nu er I her første gang på festival og kan se alt det? I arbejder 4 måneder, siger du. Altså, ja. Kan I lige se det? Hvordan har det været? Helt klart været det værd, vil jeg sige. Nu har vi også et område på Indre Plads, som jeg glæder mig rigtig meget til, fordi det ligesom er en lidt anden stemning, der er inde på Indre Plads. Folk kan godt lidt have sådan en smadrementalitet på festival. Og det skal man bare lige, når det man selv har stået og skåret skiltet ud eller malet det, altså, det skal man lige sluge, at det bliver trashet lidt. Og altså, vi har arbejdet meget intensivt hele skolen sidste uge, hvor vi var i hvert fald 10 timer om dagen, nok nogen 15, simpelthen bare lavet byggearbejde og lavet bemandingsplaner og sådan noget. Og så de sidste 4 måneder, der har vi jo så ligesom varmet lidt op til at lave det, og dem, der har haft ledelse, de har arbejdet intensivt på det. Og der er jo meget i det. Der er jo visuel identitet, og der er selve det fysiske at bygge tingene. Og så er der sådan noget med, hvor stolperne skal graves ned. Det er et kæmpe arbejde, men man tænker nok ikke lige på, hvor stort et arbejde det egentlig er at lave det. Men det er helt klart, det er værd. Altså, når man ser folk, der deltager i ens events. Altså om det så er 10 mennesker, der er med i et kærlighedspanel. Det er bare fedt, at man laver noget for andre. Og laver noget styrker fællesskabet.